Jeg startede den. Okay, hej, i dag så spiller vi en ret sjov spil, så Kimi, hvis du joiner mig, fordi jeg har allerede begyndt for lang tid siden. Nej. Hvor langt er du nået? Vi glemte lige at snakke. Hvor langt er du nået? Fordi jeg nået meget langt. Jeg bare gør, så det tager længere tid. Okay guys, jeg ved godt, at vi ikke taler, men husk at like og subscribe, fordi der mangler ikke meget til 50 subscribe.
Så Hvis vi når til jul, og jeg har 100 subscriber, så giver jeg 100 Robux bare for fri. ja, og så skal jeg også give jeres link i Roblox. Jeg siger også, at når der bliver 200 subscribes, så kan jeg komme hjem til Kimi, og så, ja. Jeg går hjem til dig. Husk, at de der skal have sin. Gå her, og så rundt, og så hen. Kimi, du skulle give den op til stjernen. Nå ja, jeg glemte det. Kom hen til mig. Jeg er nået meget langt, så... Jeg ved godt. Jeg træt dem der rundt. Jeg kunne heller ikke næsten gøre den der, hvor du er. Wow. Nej. Jeg siger bare, at det bliver sværere og sværere. Okay guys, subscribe, når jeg tæller ned for 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Har I subscribet? Okay. Jeg tæller ned for 3, når jeg har subscribet. 3, 2, 1.
subscribe. Godt. Okay, jeg tror, at vi tager den her sidste runde. Så laver vi en ny video. Ja. Så det bliver så langt. Okay, det her det var min sidste runde, så bare Kimi. Og så tog din sidste sang. Det siger vi nok. Vi ses til jer alle sammen. Vent lige. Ja, nu har jeg fået den næste. Ja, nu går jeg ud, og så vi ses. Jeg gør den her video til at komme op. Ja, jeg siger bare, at i morgen så kan vi også måske lave sådan 2 videoer. Nej, faktisk sige mega mange. Ja. Okay, nu spiller vi noget andet. Vi ses. Og husk at subscribe. Jeg tæller for noget. 3, 2, 1. Har I subscribet? Det tror jeg. Lad mig lige gå ind og kigge. Vi ses.